Hun hedder Ramoline, hun er 31. Hun er fra Afrika, men er født i Europa. Ja, hun er født i fangenskab. Hun holder til i Mølby ved det 10 km fra Vojens. Hun er cirkusinteressant, hun er fra Cirkus Dannebrog. Er hun bange for mus? Ja, det er hun faktisk. Og ved du, hvorfor hun er det? Det er, fordi elefanter kan ikke se nedad. Og det vil sige, at hun kan mærke, at der er noget nede ved hendes fødder, men hun kan ikke se, hvad det er. Og så det er også derfor, de ofte bruger snablen. Det er også til at føle på jorden, ikke også? Altså, hun føler sig. Altså selvfølgelig, når hun går fremad, så kan hun jo godt se, hvad der er foran hende, ikke også? Men hun bruger snablen til at føle med os. Hvor ofte er hun ude til skue på den her måde? Altså før i tiden var det mere. Så er det 5-6 gange om måneden i sommerhalvåret. Og så er det nogle gange, hun bliver lejet til messer eller kongresser og sådan noget. Vi var blandt andet inde i Imperial Bio for nogle år siden, hvor det her premiere på den der, jeg tror den hedder Alexander den Store, og der havde nogle krigselefanter med, så der stod hun foran, da premieregæsterne kom. Sådan noget i den stil laver hun af og til, ikke? Men ellers så er det mest i forbindelse med reklame for Cirkus Dannebrog. Er hun en af de elefanter, man har hørt om, der har været stukken af? Ja, det har hun faktisk. Ja, så sent som sidste år, okay, da vi lå på Fisketorvet i København, der gik hun på vandring, og der begyndte folk at ringe til politiet, og over på godsterrænet, der gik en elefant, og det troede de så ikke helt på i starten, men da der så var flere, der gjorde det, så var de klar over det. Og så måtte de have fat i Berner, der fortæller, at hans elefant var gået sin vej. Men hvis vi ligger på en plads, hvor der ikke overhovedet er huse omkring os, så kan hun godt gå frit. Problemet er, hvis der er huse omkring os, det er, at hun æder alt i haverne, altså hun tager folk til æbletræer, deres blomster osv. Det giver sjældent et godt naboskab. Hvor meget spiser hun i løbet af en dag? Cirka 100 kilo. Og det er jo så blandet. Vi har nogle aftaler der rundt omkring med gammel frugt og grønt, du ved, fra supermarkedet, og også når vi er hjemme på vinterkvarteret, og brød og sådan noget der. Så får hun selvfølgelig kraftfoder, ligesom heste gør. Hun er ikke så stor igen i forhold til andre. Der er elefanter, der er væsentligt større. Jamen det ved den, ja. Den kender Rambo. De har boet sammen, så de kender sådan set godt hinanden. Ikke boet i sådan om natten, men de har... Jo. De har trukket tov sammen. Okay, hvem siger? Hvor er I fra? Jeg kan godt klare det. Jeg hedder Bent. Hedder du så Jonsen til efternavn? Nej, det er en virksomhed, som vi har købt for 27 år siden. Og det er en gammel virksomhed fra 1897. Og den har vi drevet i Birkerød. Og nu er vi så her, og der har vi så været 3 år. Ja. Så det er det, vi fejrer. En børnefødselsdag. I har også lige forskiftet nye lokaler. I havde jo en lille butik før. Nu er den jo noget større. Ja, der havde vi små dyr på besøg. Og nu vil vi gerne have et stort dyr, så måtte vi have en stor forretning. Du ved, løverne kunne ikke komme i dag, så elefanten kom i stedet for. Nej, vi synes, der skulle laves noget sjov og ballade. Og når mulighed er der, hvorfor så være kedelig? Hvorfor lige en elefant? Hun er så sød, og vi kender hende godt. Hun har også været besøg i vores anden virksomhed, og der var folk fuldstændig vilde med hende. Så siger ej, så skal man ikke snydes i Middelfart, bare fordi vi er flyttet. Jamen, Carl Jonsen har jo lagt forretningen i København på Strøget i 1897, og han var faktisk ikke en her hvem som helst. Du må godt få historien, jeg kan gøre den kort, men mange kender Jens Olsens verdensur. Og Carl Jonsen og Jens Olsen og deres urmager, de var 3 gode venner, som hyggede sig sammen. Og Jens Olsen var ikke urmager, han var klog af fødsel.
Og de havde en idé om at bygge det her ur, og Jens Olsen var primus motor. Der sker så det, at Jens Olsen han dør, inden det bliver færdigt. Okay. Så det er faktisk ikke Jens Olsen, der har bygget Jens Olsens verdensur færdigt. Det er faktisk Carl Jonsen og hans urmager. Det har de aldrig taget æren for, fordi det var Carl Jonsen, eller var jo Jens Olsen, der gerne ville have det, og det er det, det er kendt for. Så alle kender Jens Olsens verdensur. Men de tre gutter var gode venner, og vi synes, det at have et firma, der er fra 1897, det er en ære hver dag at stå op og følge hans navn og levere ordentligt og godt håndværk. Det er grunden til, at vi ikke har sat vores eget navn på, men har brugt Carl Jonsens. Det er stor respekt. Det er et gammelt firma, og han startede. Han var pioner inden for urmageri og for ure til den danske befolkning. Ja. Det er det, vi er stolte af. Ja. Og så er I bare udbygget med nogle smykker? Og... Ja, vi har lagt smykkedelen oveni, fordi jeg er guldsmed. Og den har vi lagt oveni, og det har vi gjort med succes. Det startede vi med for 23 år siden i vores Birkerød-afdeling. Ja. Og så er det vokset. Vi har 5 netbutikker i dag, og vi har den her forretning. Vi har nylig solgt vores Birkerød-afdeling, og så har vi så givet den gas her. Ja. Vi er meget glade for det. Det er en dejlig virksomhed, og vi er glade for at være her i Middelfart. Det har været sjovt. Det er dejligt. Det skal ikke at lave en happening og få folk op af stolene. Ja. Der er så maligt hjemme. Ja. Kom nu ud. Det er skægt. Og vejret er jo dejligt. Vi er heldige. Ja. Ja. Så vi siger tak for besøget for alle, der har været oplyst til at komme. Thank you.